Løvefeberen hæver for tiden. Ungerne er vilde, og måske også de voksne, med helten i Walt Disneys nye tegnefilm Løvernes Konge. I weekenden inviterer vi Jesper og Peter Byskov med i biografen for at se filmen. Jeg vil gerne bede om 5 billetter til Løvernes Konge. Ja, jeg har altså ikke flere her kl. 14. Jeg har altså 16.15. Så tager vi 5 dertil. Søndag eftermiddag i Scala-biografen i Holstebro. Folk står i kø helt ud på gaden, og mange må i første omgang gå forgæves. Børn i alle aldre vil ind og se filmen om de nye løvehelte. Vi har inviteret tvillingerne Jesper og Peter Byskov med for at høre deres vurdering af filmen. Jeg var bange for at miste dig. Så konger kan også blive bange. Men ved du hvad? Jeg tror, at hyænerne bliver endnu bangere. Løvernes Konge handler om løveungen Simba, der en dag skal være konge efter sin far, Mufasa. God. Meget god. Ja, og så er det også lidt sørgelig. Og lidt sørgelig, siger du? Ja. Hvorfor var den god? Fordi det er helt andet godt. Men før Simba kan blive konge, skal han grueligt meget ondt igennem. For eksempel bliver hans far slået ihjel. Fældede I så en lille tåre der? Ja, det gør jeg. Det gør jeg ikke. Hvorfor fældede du en lille tåre? Ja, jeg var Simbas far. Og så kan jeg har aldrig set sådan en lille løveunge bare klare sig selv. Uden en far i hvert fald. Løvernes Konge er Walt Disneys hidtil største pengesucces. 140 kroner skal du have med så. Filmen bygger ikke over et velkendt gammelt eventyr, men er en helt ny historie. Jamen, den har jo alle ingredienserne. Den er jo en sød historie, og spændende den samtidig også. Og børnene lever jo med i den i den grad. Der er de to små løveunger, hvor den ene jo skal være kongen, og den anden er hans lille kæreste. Og alene af det er jo en meget, meget rørende historie. Gør det noget, hvis de kysser hinanden? Nej, det gør det ingen ting. Det er jo ikke mig, der laver film. Det er jo ikke os, der laver film. I kan godt sige, at der er lidt kærlighed i den, eller hvad? Ja, det er det. Der er også der er farlige ting, og så er der også kærlighed. Det synes jeg godt. Hvad med at drille en på jeres egen størrelse? En som dig? Men en del af filmens store gennemslagskraft kommer måske også af, at reklamefolk på forhånd har dømt den til succes. Baghåndsangreb, jeg vil ikke kalde det, men det er klart, det er jo forstærkende, at begge ting kommer samtidig. Og det betyder selvfølgelig, at der kommer ekstra gang i begge produkter, både i biografen og så samtidig alle de her effekter, børnene de kan få. Man kan lave alt den publicity, man vil, inden filmen bliver lanceret. Men hvis dem, der ser filmen, ikke synes, den svarer til forventningerne, så vil den hurtigt æbe ud alligevel. På onsdag skal vi møde 5 på overlevelsestur.